Hej Ekusbrugere. I dag vil jeg komme med et lille fif til, hvordan man kan løse nogle problemer omkring ens spil, hvis den er langsom eller hakker eller sådan noget. Det jeg som regel plejer at gøre, det er, at når jeg skal gemme, så siger jeg gem som. Nu har jeg gemt et spil her, der hedder Liam og Nick. Og så først, så gemmer jeg en backup, så jeg skriver 2. Og så gemmer den som normal. Og det kan godt tage lidt tid jo. Kom så. Lille Sims. Ja. Jeg pauser. Godt. Og så går jeg ind igennem igen og siger gem som og fjerner totalt og siger OK. Så spørger den, om jeg vil overskrive, og det vil jeg gerne, og så gemmer den på ny. Og det synes jeg, at det mange gange hjælper en spil til at blive meget mere stabil. Bare en gang imellem, hvis så lige lave det trick, jeg lige har vist med at sige gem som, i stedet for at gemme normalt. Det giver bare en eller anden form for stabilitet. Jeg ved ikke præcis hvad og hvorfor, men jeg har bare fundet ud af, at det hjælper helt klart på mit spil. Og jeg gør det sådan, ikke hver dag i hvert fald, men rimelig ofte. Især hvis jeg føler, at nu hakker det. Så laver jeg det der, så bliver det bare, så bliver det helt smooth igen. Så det var bare et lille trick til, hvad der måske kunne afhjælpe lidt på nogle problemer. Og det var bare lige det. Hej hej!